et af de eksempler, jeg gav før i forhold til, til det spil med bolden. Jeg har aldrig nogensinde set det som et problem. Og det har aldrig nogensinde været noget, jeg har fået pointeret for mig i nogle af alle de klubber, jeg har spillet i. Det har nærmere været, at det var mig, der skulle føre bolden op i samtlige klubber, jeg har været i. Og da jeg tager til Tyskland, der var det hele godt. Jeg var fastmand her, og vi får så en meget, meget svær sæson. Periode er der snakker om, om jeg egentlig skal spille, eller jeg ikke skal spille her på landsholdet, og min tid i Tyskland var forfærdelig, og det blev unuanceret. Og det gjorde så også, at i perioden havde jeg ikke nogen lyst overhovedet til at kommunikere med pressen. Selvfølgelig du føler dig trådt på. Du føler dig i princippet ikke respekteret for det, du gør. Og det synes jeg jo meget i den periode der var noget, der ramte mig hårdt. Og egentlig bare lukkede mig ind og så sagde, jamen, så koncentrerer jeg bare min egen bæk. Men jeg har så ansat en medierådgiver, fordi at det her det er en del af min verden. Det er en del af det, noget jeg også er forpligtet til at gøre. For jeg skulle prøve at forstå, hvad det egentlig var, der nogle gange foregik på den anden side, og ikke kun på min side. Så det har været en lang proces med at komme hen til og forstå hinanden, synes jeg. Og så synes jeg selvfølgelig, at perioden fra, at jeg blev anfører, og så til nu, der er sket utrolig meget med tonen, at man bliver respekteret i et eller andet omfang.